Mit navn er Susanne Klit Sørensen, og jeg er sundhedsplejerske i Horsens Kommune. Og jeg blev færdig med min master i sundhedsantropologi i 2015. Udbyttet af min master er jo, at jeg er blevet fagligt mere bred. Og personligt har jeg også fået en masse ting med mig, som gør, at jeg ser på mennesker generelt på en lidt anden måde, end jeg gjorde før. I mit daglige arbejde betyder det, at jeg møder familierne på en mere nuanceret måde, end jeg gjorde før også. Og så den her evne til hele tiden at spørge mig selv, hvordan i alverden kan det være, at det virker på den ene måde for det ene menneske, og på den anden måde for den anden. Jeg kan også i en personalegruppe kan jeg jo også bidrage med et andet blik. Og det betyder rigtig meget. Altså, og jeg kan udfordre mine kollegaer, jeg kan stille nogle spørgsmål. Så har det også betydet, at jeg faktisk, altså jeg underviser på sundhedsplejerskeuddannelsen i magtbegrebet, og har også en vejlederfunktion i forhold til de afsluttende opgaver på sundhedsplejerskeuddannelsen. Og det har jeg på grund af, at jeg har taget min masteruddannelse. Min sundhedsantropologi har i hvert fald gjort det, at jeg bringer den med mig hele tiden. Og jeg kan mærke, når jeg går ind til familierne, især når jeg møder dem første gang, jamen så har jeg rigtig mange ting i spil i mit baghoved eller i min rygsæk. Altså, jeg har de sundhedsantropologiske briller på, og det gør i hvert fald, at jeg møder familien og familierne på en anden måde, end jeg gjorde før. Jamen, jeg kigger efter nogle andre ting, men jeg tror også, der er nogle ting, der springer mig nemmere i øjnene. Jeg kunne også have valgt at tage en monofaglig masteruddannelse, men det var ikke det, jeg ville. Jeg ville hellere have den tværfaglige del af masteruddannelsen, sådan at jeg også kunne få nogle input og blive inspireret af de andre medstuderende, som kom med en anden faglig og personlig baggrund. Så vi lignede ikke hinanden på det studie. Vi var forskellige, og det var det, der gjorde dynamikken og diskussionerne blev ekstra interessante. Jamen, underviserne oplevede jeg som super engageret og interesseret, og de var virkelig dygtige til at udbrede deres budskab. Og som studerende kunne man godt sidde og blive blæst bagover og blive grebet af, hvor dygtige de var. Det var virkelig fantastisk. Altså, jeg har ikke siddet til en forelæsning dernede, hvor jeg har tænkt, at det ikke var relevant eller vedrørende for mig. Uddannelsen er delt op sådan, at man i det første modul eller semester i hvert fald bliver introduceret til sådan de store antropologer og grundlæggende tanker omkring antropologien. Det var det, vi var der for, og på det tidspunkt var det fantastisk at få den indføring i antropologien. Og så arbejdede underviserne sig videre gennem semestrene på at gøre det mere sundhedsfagligt relevant. Og noget af det var rigtig spændende og interessant at læse, og noget af det var rigtig svært at læse. Men det var det, vi fik hjælp til i forelæsningerne også at få sat et andet perspektiv på. Jeg blev også lidt overrasket over, hvor hårdt det var. For det var hårdt, men det var på en god måde. Det er jo 2 år, hvor man er konstant studerende, og man kan altid sætte sig ned og læse noget. Jamen, et godt råd til nye studerende, det kunne være, at man skal ville det, og man skal forholde sig nysgerrigt og åben over for det. Og så skal man være villig til at tage de kampe med sig selv, når det også bliver lidt svært at læse, og det bliver lidt tungt, men i den sidste ende er det hele værd. Både personligt, men også fagligt.